Vi har i dag været så heldige at få en meget speciel gæst i studiet. Det er en mand, som har set lidt af hvert. Han er nemlig den eneste nulevende person, der har overlevet både 1. og 2. verdenskrig. Og derfor så kan jeg byde velkommen til dig, Alvin Poulsen. Mange tak. Ja, du har jo som sagt overlevet begge verdenskrige, og det betyder, at du i dag er hele 124 år gammel. Og i dag der skal vi snakke lidt om, hvordan du oplevede de to krige. Og jeg vil starte med at spørge, hvor gammel du var, da 1. verdenskrig startede. Jamen, jeg er født i 1900, og det betyder, at jeg var 14 år gammel, da krigen startede. Ja, og jeg vil spørge dig om, hvordan krigen påvirkede den økonomiske situation i din familie. Altså, nu var du jo kun 14 år, men havde du ligesom en fornemmelse af, hvad krigen ligesom betød for din familie? Jamen klart, altså det startede jo med, at jeg levede i en rimelig rig familie og havde det rimelig godt. Så i hverdagen kunne jeg gå, og jeg havde skole og mad og legetøj, jeg havde det, jeg havde brug for. Og så fra den ene uge til den anden skulle jeg mærke, at lige pludselig var der masser af usikkerheder, og vi havde det svært finansielt, og derfor var det lidt skræmmende, om man ikke vidste, hvad man fik til aftensmad. 1. verdenskrig begyndte i 1914 som en konflikt mellem Serbien og Østrig-Ungarn, men spredte sig hurtigt til hele Europa. Mange lande, især Tyskland, troede på en hurtig sejr, men krigen udviklede sig til 4 år lang krig med enormt tab. Næsten 10 millioner soldater mistede livet. Danmark forblev neutrale, men styrkede forsvaret især omkring København. Sønderjylland, som var blevet tysk i 1864, sendte 26.000 soldater til krigen, og over 4.000 af dem faldt. Krigens afslutning kom i 1918, da Tyskland blev tvunget til at kapitulere. Versailles-traktaten året efter pålagde Tyskland hårde betingelser, hvilket senere førte til politiske omvæltninger. Krigen ødelagde store imperier og ændrede Europas politiske landskab, men Danmark kunne fejre genforeningen med Sønderjylland i 1920. 2. verdenskrig begyndte den 1. september 1939, da Tyskland invaderede Polen. Krigen blev udløst af konsekvenserne af Versailles-traktaten, som straffede Tyskland efter 1. verdenskrig og banede vej for nazismen. Adolf Hitler blev rigskansler i 1933 og indledte en aggressiv ekspansion, der hurtigt førte til Tysklands erobring af store dele af Europa. I 1941 angreb Tyskland Sovjetunionen, og Japan angreb USA's flådebase Pearl Harbor, hvilket førte USA ind i krigen. De allerede sejrede i vigtige slag som Stalingrad og Midway, og i 1944 landede de på Normandiets kyster. Krigen sluttede i 1945 efter atombomberne over Hiroshima og Nagasaki. Danmarks besættelse varede fra 1940 til 1945. Hvilke håb eller frygt havde du egentlig for fremtiden under krigen? Følte du, at der var udsigt til forbedringer, eller følte du, at du var ved at opgive dit håb? Jamen altså, på den ene side drømte jeg jo om en bedre fremtid, hvor Danmark ligesom kunne blive stærkere og ligesom et mere samlet samfund. Og det gav mig håb ligesom at se, hvordan arbejderklassen begyndte at få en stemme. Og måske var det egentlig udsigt til en politisk ændring. Men samtidig var jeg også rigtig bange for, hvad krigen kunne betyde for os socialt og økonomisk. Og frygten for sult og arbejdsløshed hang hele tiden over os, og det føltes som om, at vi stod altså på kanten af et dybt hul, og jeg anede ikke, om jeg ville kunne klare det. Altså generelt så kunne man godt mærke, at i Danmark så var der stor usikkerhed økonomisk, og man kunne også godt mærke det på venner og familie, at der var stor sådan desperathed efter de her rationsmærker og mad, og ja, det påvirker mig virkelig. Ja, og de her rationsmærker, de fungerede jo som en form for kvote for, hvor meget hver person ligesom kunne få tildelt af bestemte varer. Og det var jo noget, man indførte, fordi der netop var mangel på mad. Og så man gjorde det, så man i stedet for at betale penge for mængder af varer, som man ønskede, så skulle folk i stedet for bruge de her mærker, som de fik tildelt til sine daglige eller ugenlige rationer. Så hver person ligesom havde en bestemt mængde mærker til forskellige varer, som de så kunne bruge i butikkerne. Under 1. verdenskrig, der så vi også en voksende klasse af industriarbejdere. Og hvordan så du ligesom samarbejdet mellem klasserne? Var der mest konflikt eller mest en enighed og samarbejde? Jamen, der skete jo mange nye ting, som at for eksempel, at arbejderne begyndte ligesom at samle sig i de her fagforeninger og politiske partier, så vi lige pludselig havde en fælles stemme. Og det føltes som om, at vi egentlig kunne stå sammen om at kræve bedre vilkår i Danmark. Men der var også ligesom gnidninger, og mange fra de mere velstående klasser var bange for, at arbejderbevægelsen ville tro deres magt og privilegier. Og
de her spændinger kunne mærkes i hverdagen, alligevel begyndte vi også ligesom at finde noget fælles i ideen om folket og det danske. Og det føles som om, at vi blev nødt til at stå sammen for at klare de udfordringer, som krigen og krisen bragte med sig. Danmark kom jo ud på den anden side igen, men allerede små 22 år efter 1. verdenskrigs afslutning, så rendte vi ud i en ny krig. Og det var så 2. verdenskrig. Og hvordan var din økonomiske situation så her, når du er blevet ældre, og du måske var mindre økonomisk afhængig af dine forældre? Ja, men altså min kone, 3 børn og jeg havde økonomisk set en hård tid under krigen. Og jeg husker tydeligt, hvordan rationeringen af mad og nødvendigheder gjorde det svært for os. Og det var ikke nemt at finde det, vi havde brug for. Så vi levede ofte af ting, vi kunne dyrke os selv eller få fra naboerne. Mange måtte være kreative for ligesom at få hverdagen til at fungere. Og det føltes som en konstant kamp for at få tingene til at hænge sammen. Og også ligesom at finde et arbejde var også en udfordring for mange i hverdagen. Jeg var så heldig at have et job i en krigsrelateret industri, så jeg havde en indkomst. Men mange af mine venner kæmpede med arbejdsløshed, og inflation var et stort problem. Selvom jeg fik løn, forsvandt pengene hurtigt, og vi lærte at spare og dele. Og fællesskabet betød virkelig meget for os alle sammen. Og mange led også under den her økonomiske usikkerhed, men vi prøvede at holde humøret oppe. Og det gjorde os stærkere som et samfund, og vi lærte at værdsætte ligesom de små ting i livet. Og når jeg ser tilbage på det, tænker jeg på, hvor meget vi ligesom lærte under den her tid. Vi lærte ligesom at stå sammen og hjælpe hinanden under svære tider, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Ja, og hvordan var det ligesom at opleve den her besættelse under 2. verdenskrig? Yes, jeg husker jo ligesom at vågne op til lyden af fly, der brummede hen over os, og der gik ikke længe, før det gik op for mig, hvad der var ved at ske. Og der var frygt og usikkerhed overalt, blandt familie og venner. Og for mig betød besættelsen ligesom mange afsavn, der blev rationeret på det meste af sukker, kaffe, benzin, selv tøj og sko, sådan nogle ting som det, var der ikke nok af. Og man skulle ligesom passe på, hvad vi sagde, fordi at, man vidste aldrig, hvem der var, der lyttede. Tyskerne havde øjne og ører overalt, og der var danskere, der arbejdede sammen med dem. Men trods alt fandt jeg trøst i at medvirke i modstandsbevægelsen, og vi risikerede livet for at kæmpe mod tyskerne. Og jeg husker, hvordan vi lyttede til de hemmelige radiosendere, som sendte budskaber og nyheder, når der blev begået sabotage mod tyske anlæg. Og nyhederne spredte sig hurtigt, og det gav mig både en følelse af frygt, men vigtigst af alt også håb. Den dag, hvor vi fik friheden tilbage i maj 1945, husker jeg tydeligt, folk strømmede ud på gaderne og fejrede, græd, sang, omfavnede af hinanden. Vi var endelig frie. Men mange havde betalt en høj pris. Tiden efter krigen var både en euforisk tid, men også en tid, hvor vi skulle genfinde os selv som nation. Men jeg er stolt af at have været med gennem de svære tider og det Danmark, vi har i dag. Ja, jamen man kan da i sandhed sige, at du er en mand, der har oplevet mange ting, og vi vil gerne sige tusind tak for, at du havde tid til at komme her og snakke med os i dag. Jamen det var så lidt. Det var også rigtig fedt at være her. Mange tak, og så vil vi gerne sige tak til alle jer, der lyttede med, og så ses vi bare igen i næste afsnit.